I dag blev den norsk-samiske forfatter Maren Uddaup kåret som den 19. vinder af DR Romanprisen for sin slægtsroman Hvor der er fugle. Bogen handler om en lille familie i den nordnorske landsbyflække Uddaup og sætter fokus på barske emner som incest, familiehemmeligheder, ulykkelig kærlighed og længslen efter et andet liv. Den medrivende roman er fortalt ud fra de tre hovedkarakterers perspektiv, og man får dermed det ubehagelige seksuelle drama fremlagt gennem de forskellige karakterers oplevelser. Læs også Stolt prisvinder bag barsk slægtsroman. Det er en fantastisk følelse at vinde skøn. Litteraturen overgår videnskaben. Dette perspektivskifte er ifølge læge og seksologiprofessor Christian Grauke Arde en af skøn litteraturens mest fantastiske egenskaber. Litteraturen kan med nerve og præcision skildre alt det, videnskaben har så svært ved at få fat i. Tvivlen, ambivalensen og mellemtingene, gråzonerne, nærheden og angsten, punktum, alt det, der dybest set gør sex til sex og kærlighed til kærlighed. Og det er bestemt også tilfældet for årets vinderroman, der ifølge Christian Grauke Arde formår at skildre incesten og familiehemmelighederne på en langt mere nuanceret måde, end seksologien er i stand til. Hvor der er fugle optravler Maren Uddaup et uforståeligt og alt ødelæggende erotisk drama med en fint mærkende sanselighed, som videnskaben slet ikke har, siger Christian Grauke Arde, som også var med til priseoverrækkelsen i Aarhus tidligere i dag. Læs også Nostalgi og dårlig smag over alle bredder. Sådan tog anmelderne imod Græsse for 40 år siden. Romanprisvinderen Maren Uddaup er dog langt fra den eneste forfatter, der formår at overgå videnskaben, når det kommer til skildringer og indsigter i grænseoverskridende seksuelle oplevelser. Her guider Christian Grauke Arde dig til 6 andre eksempler på litterære værker, som giver langt bedre indsigt end en fagbog ville kunne levere. Christian Ditlev Jensen, Det bliver sagt 2001, copyright forlaget Gyldendal. Den første roman på Christian Grauke Arde liste af Det bliver sagt af danske Christian Ditlev Jensen. Det er en fortælling om et pædofilt overgreb og beskriver ifølge Christian Grauke Arde den pædofile logik bedre end de fleste fagbøger om samme emne. Bogen leverer faktisk en mere præcis beskrivelse af de sygelige manipulationsmekanismer end alle de lærebøger om emnet, jeg har læst, fortæller han. William Shakespeare, Romeo og Julie 1562, copyright Haase Forlag, klassikeren over alle klassikere skal nævnes, når det handler om ubehagelige følelsesdramaer og ulykkelig kærlighed. William Shakespeares verdensberømte skuespil Romeo og Julie har ifølge Christian Grauke Arde stadig præcision og nerve. Den ultimative tekst om forbudte drifter og deres fatale konsekvenser fås ikke bedre, fortæller han. Lone Hørslev, Dyrets år 2014, copyright CRK Forlag. Også Lone Hørslev roman Dyrets år er på Christian Grauke Arts liste. Historien handler om den historiske fru Marie Gruppe og hendes erotiske bedrifter for flere hundrede år siden. Christian Grauke Arde fortæller, at romanen handler om kønnets og socialklassens indflydelse på vores erotiske frihed. Historien peger meget fint på kønnet og den sociale stand som afgørende faktorer, når vi har med erotik at gøre. Sådan var det i 1600-tallet, og sådan er det i dag, fortæller han. Læs også Superlæsere afslører deres favoritter. Her er bøgerne vi elsker at læse. Klaus Rifbjerg, Den kroniske uskyld 1958, copyright forlaget Gyldendal. Klaus Rifbjergs hovedværk Den kroniske uskyld fra 1958, der skildrer den unge kærlighed i alle dens mange afskygninger, er heller ikke til at komme udenom, ifølge Christian Grauke Arde. Christian Grauke Arde, han er født i 1967, han har været litteraturanmelder,
kulturskribent og kolumnist på Politiken siden 1996. Han er underviser ved Aalborg Universitet. Han er bogaktuel med digtsamlingen Rejsen i Hjemve, en fantastisk bog om teenageforelskelser på kryds og tværs af køn og generationer. Ikke mindst den homoerotiske spænding mellem bogens to drenge er fortrinligt skildret. Tove Ditlevsen, gift 1971, copyright forlaget Gyldendal, danske Tove Ditlevsens selvbiografiske roman Gift er også uomgængelig for Christian Graugaard Art. Den handler om de sammenbrud og katastrofer, det forliste parforhold kan føre med sig. Dette er scener fra et umuligt ægteskab, hvor parterne både vil og ikke vil, kan og ikke kan. Det er ambivalens og kærlighedssmerte, når det er bedst, fortæller han. Pauline Rae, Aas historie 1954, copyright Rosinante & Co. Den sidste bog, som Christian Graugaard Art fremhæver, er Pauline Rae's pseudonym for den franske journalist og forfatter Anne de Clos, Aas historie. Romanen beskriver sex- og SM-ritualer fra et perspektiv, man aldrig ville finde i en lærebog. Det er SM-fantasier for fuld skrue. I faglitteraturen ville disse scenerier typisk komme til at fremstå sygelige og perverse. I romanen får de en egen indre mening, en logik, som sender læseren på følelsesmæssigt overarbejde, fortæller han. Læs også. Katten kan blive fuldstændigt væltet omkuld af kærlighedsroman fra 1800-tallet, så hvis du tror, du ikke kan lære noget fra fiktion og skøn litteratur, så kan du godt tro om igen. I hvert fald hvis du spørger Christian Graugaard Art, der selv anvender skøn litteratur i sin undervisning på Aalborg Universitet. Generelt bruger jeg glad og gerne skøn litteratur i undervisningen af medicinstuderende og studerende på masteruddannelsen i seksologi, fortæller han.